nytænkning i forhold til det fysiske, så vi nedbryder den her grænse mellem Marbjerg Mark og RUC. Og et forslag der, jeg selv var med til at diskutere, det er simpelthen, RUC skal have en fysisk base herinde. Det skal være sådan, at man kan finde RUC her omkring, hvor studerende kan skrive speciale, man kan gå ind og præsentere idéer, synlighed og en form for videnskabspolitik eller lignende herinde i byen. Og det kunne måske passende kombineres med den anden ting, vi havde lige før, nemlig det der med folkeuniversitet. Så jeg synes, der er et eller andet med en samlet ramme, hvor man kan finde RUC herinde og styrke kontakten. Det kunne også være i forhold til sådan noget som det her udsatte unge og marginaliserede medborgere. Jeg er også selv fattigdomsforsker indimellem. Og altså det med at få fokus på, hvordan man kan nå nogle af de grupper, der har behov for en ekstra hånd, hvordan man kan styrke frivillige organisationer og samarbejde mellem frivillige og det professionelle system og marginaliserede medborgere. Det er også noget, som hvor universitetet har noget kompetence, som kan komme i spil i forhold til praksis herude. Der kan man jo også sige, at der er en flot tradition i Roskilde med Roskilde Festival, som jo ikke bare er en festival. Den er jo lidt samme historie som RUC på en måde. Men Roskilde Festival er også en af dem, der finansierer rigtig meget frivilligt socialt arbejde. Men er vi kloge nok på det? Ved vi, hvad hinanden gør? Kan vi trække noget mere praksisviden ud om alt det her i et samarbejde mellem RUC, Roskilde Festival, fonden og universitetet? Det tror jeg helt sikkert, der er en masse ting her.